Hvordan ser du? Hvordan er framingen? Du sidder, som du vil sidde. Hold lige. Sådan her. Det er faktisk perfekt. Din hænder er lige ude i hjørnerne af skærmen, og så er du lige i toppen. Dit hoved kommer med. Du bliver ikke skåret over. Men det er sådan her, den pukke, der må godt komme højere op. Sådan her. Ej, ikke så meget. Vi har pakket. Det er morgen. Vi skal afsted om 2 timer. Ja. Glæder du dig til, vi skal afsted? Nej. Det er ikke så, så meget, vel? Lidt nervøs og med snevejr og sådan noget, så ja. Du føler, at du sgu ikke lige... Nej. Hvad med dig? Jeg har ikke sovet så godt de sidste 3-4 nætter. Karle, savner Karle, og det sneer. Jeg er bange for, at der er noget, der går i stykker, når vi kommer til Odense. Når vi tænker på det her tidspunkt om 2 timer i 2 år. Ja, men en ting, som er nice, det er, at jeg glæder mig også til, at vi skal holde ferie. Og ja. Vi skal chille igen. Ja. Der har fandme ikke været meget tid. Nej. Altså sådan, og det, sådan er det jo, men det bliver fandme rart endelig sådan at gøre det. Ja, ja. I stedet for alt andet. 3 måneders ferie. Kort dag. Ja. Stille og roligt. For Danmark overstået. Ja. Finder en campingplads. Fini. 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 Thank you. Thank you. Thank you. Hvor er der en bog? 2, 3, 4. Ja, det er the morning team. Jesus. Det er fandme smart. Og rytmisk fejl. Ja, ja. Det er meningen. Ja. Den er sgu for real. Er du okay?
Hvad hedder det? Skal vi ud på vores... ja, vi stopper jo ikke før. Jeg skal lige have ørepropper i. Åh ja, fanden ja. Losser I. Så nåede vi frem. Yes. Auf die Campingplatz. Efter... Lort. Hår. Hår, Storebælt. Big time. Yeah. Not funny. No, not at all. Men så er det godt, vi kom frem. Det er simpelthen bedre end... En hvad? Altså? Faxe. Nå. Åh. Jeg synes, det er fantastisk. Hele turen elsker jeg. Nu vil man gerne lige nyde en øl, som de store. Og så begyndte det at havle. Jeg prøver lige at fange en havl. Ja. Eller skal jeg bare lige filme det? Ja, prøv at filme. Kan man ikke se den der? Sygt nok. Ja. Tak.